Nu skal vi til Afghanistan. Mens krigen mod Taliban raser, er der dog alligevel et lyspunkt i hverdagen for den fremtidige generation, som de skal se. To danskere har startet en cirkusskole som en midt i hovedstaden Kabul. Nyhedernes Simi Jan tog på besøg. Det er det her, de er kendt for. Men dagen starter sådan her. En teaterskole lidt ud over det sædvanlige. Et sted, Fadia og Fais elsker at komme hver dag. Skolen her er en oase for en lille, heldig brøkdel af de afghanske børn, som er vokset op med krig og fattigdom. Et frirum, hvor de kan få lov at være børn. Det, der er så super vigtigt, det er, at den nye generation kommer til at tænke på positivt. At der er noget, at der er en tro på, at det kan være godt at være til. Fadia har gået her på skolen i 4 år. Begge hendes forældre er arbejdsløse. Skolen åbnede for 6 år siden af 2 danskere og drives udelukkende af donorpenge. Børnene kommer her før eller efter deres almindelige skole og får undervisning i alt fra geografi og engelsk til teater og gøjl. اینجا گروباتی کار میکنن و داخل زمستان یک نمایش هست یک نمایش کلان هست یا هم نمجه نمایش میده Skolen er blevet kendt for sine cirkusforestillinger. Børnene optræder nemlig rundt omkring. På skoler og ved større begivenheder. Opskriften på succesen at respektere de lokale værdier og normer. Alt hvad der foregår er 100% afghansk. Børnene får nemlig også undervisning i at lære at læse Koranen. Altså islam er så integreret en del af alting i Afghanistan, at det ville være helt forkert og være en kæmpe mangel, hvis det ikke var en del af vores aktiviteter også. Så den meget vigtige grund til, at vi har det, det er, at vores børn gerne vil have det. Lige nu bruges alle kræfterne på øvelser inden forestillingen i morgen. Fadia, Divitu, Delmar, Kabul. Ja, hun var god til det. Og det er ikke engang så dyrt. Teaterskolen i Kabul har et årligt budget på ca. $200.000.